Velkommen til dagens webinar med emnet design af ABV og andre motoriserede anlæg. Inden vi går helt i gang, vil jeg bare lige sikre mig, at alle kan høre og se, hvad der sker på skærmen. Så hvis vi lige kunne få en tilkendegivelse fra jer derude i chatten, at alt er, som det skal være, så er vi noget med at trykke herfra, hvor vi sidder. Der kommer allerede nu nogle thumbs up. Det lover godt. Det er en god start. Høre og ses, det er super. Tak for det, Lars. Thumbs up hele vejen rundt. Perfekt. Blodtrykket faldt lidt igen. Perfekt. Velkommen igen. Mit navn er Jesper Johansen her fra virksomheden Windowmaster. Jeg har i dag kyndigt selskab ved min side fra DBI, Benny Henningsen, inspektør på ABV-anlæg. Og vi glæder os til at tage jer igennem dagens program. Som sagt med emnet design af ABV og andre motoriserede anlæg, og vi kommer i den grad til at tale ind i nogle dokumentationskrav til netop anlæggene. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af teknikken. Vi lukker lidt ned for billedet, det beklager vi, eller måske godt for nogen, og klikker over på vores præsentation. Og prøver sådan der. Lidt praktik for dagens webinar. Vi forventer en varighed af webinaret af cirka 60 minutter. Det er inklusive spørgsmål, som I er meget velkommen til at stille undervejs i chatmodulet. Vi kommer til at samle op på alle spørgsmål sidst i webinaret på alle, vi kan nå. Og ellers så optager vi dagens webinar og udsender efterfølgende et link til jer alle. Cirka en time efter webinarets afslutning vil I modtage en mail med et link til webinaret. Og vi forventer også at udsende en samlet mail. Vi lægger ud med en lille dagsorden for programmet i dag, hvad vi har på programmet til jer. En præsentation af henholdsvis Windowmaster og DBI. Vi kigger ind dernæst i ABV-inspektørens hverdag, som Benny vil tage jer igennem i forhold til, hvad han kigger på ude på projekterne, og i den grad også dykke ned i lovgivningen for de termiske ABV-anlæg og en lille smule røgudluftning. Dernæst får jeg lov til at underholde jer lidt med de her dokumentationskrav ved motoriseret opluk generelt, men også specifikt ABV-anlæg. Der er en masse spændende ting, eller i hvert fald en masse ting, man skal have styr på for at få tingene godkendt derude. Punkt 4. Vi hopper tilbage til ABV-delen og kigger ind i et helt specifikt ABV-anlæg, nemlig slusen ind til sikkerhedstrappen, som vi bider over i to. Benny han tager sig lidt af lovgivningsdelen, hvad er kravene, og jeg prøver at kigge ind i nogle konkrete løsninger til netop de her varme luftsluser. Vi slutter dagen med en opsummering af de vigtigste punkter fra dagens gennemgang. Hvad er det, man kan tage med herfra, efter hvad rolle man nu har. Og til slut en gennemgang af eventuelle spørgsmål, der skulle opstå undervejs. Velkommen til igen, og som sagt, først en præsentation af vores virksomhed Windowmaster. Vi har efterhånden over 30 års erfaring med vinduesautomatik, både ABV, men i den grad også naturlige ventilationsløsninger. Og det vil altså både komponenter hertil, altså motorer, styrecentraler osv., men i den grad mere og mere også den komplette projektudførsel, inklusive indeklimasimulering og styring og koordinering af vores projekter. Vi er i dag repræsenteret i 8 lande, USA, Norge, samt installations- og servicepartner, som vi i tæt samarbejde med udfører vores projekter. Vi er mere og mere med på projekterne fra start til slut, helt fra designfasen, hvor vi i samarbejde med rådgivere kigger ind i forslag til løsningerne, både ved brandventilation, men også naturlig ventilation.
Vi kigger på forslag til facader og tagvindues design, dimensionering af åbninger osv. Og kigger ind i en komplet løsningspakke til naturlig og eller hybridventilation, altså i samarbejde med den mekaniske del, også i ABV-løsninger og eller røgudluftning, natkøling, solafskærmning, altså hele bygningens ventilation, både sikkerhedsmæssigt og komfortmæssigt. Vi er med under implementeringsfasen, hvor vi er med ude og ofte at installere og montere i driftssæt og teste de samlede anlæg. Vi udfører den lovpligtige, eller kan i hvert fald udføre den lovpligtige CE-mærkning af det samlede anlæg i henhold til maskindirektivet. Et punkt, som vi i den grad får berørt i dag. Vi er med, eller kan være med, som på færdigmeldingen på ABV-projekterne, som en tredjeparts godkendte ude sammen med for eksempel DBI. Vi udfører, eller i hvert fald tilbyder bygherre en serviceaftale på projekterne, således at man sikrer, at de kører langt ud i fremtiden på hele vejen rundt på automatikken. Det var kort fortalt omkring vores virksomhed, og så vil jeg faktisk give ordet til Benny Henningsen, DBI, og lade ham tage teten herfra. Værsgo, Benny. Ja, tak for det, og tak fordi jeg var med her. Den korte præsentation omkring DBI, hvad er det? Det er jo et godkendt serviceinstitut, som prøver at hjælpe virksomheder på mange forskellige fronter omkring brand. Der er også kursus- og uddannelsesafdeling, som har rigtig mange projekteringskurser og brugerkurser på også egenkontrol og meget mere. Så er der også udgivelse af en række håndbøger, retningslinjer og vejledninger til både projekter, brandtekniske installationer. Og så er der selvfølgelig inspektionsområdet, som vi skal lidt ind på i dag med hensyn til, hvad er det for noget, altså som akkrediteret inspektionsselskab skal udføre inspektioner i henhold til lovgivningen, således at rådgiverne kan samle en dokumentation for at I ofte kan få udstedt en ibrugtagningstilladelse på byggerier. Så, og der er også nogle brandtjek og andre inspektionsopgaver i forbindelse med bygninger. Og så er der selvfølgelig også et antal nogle digitale platforme til inspektionskunder på forskellige vis. Så det er sådan kort DBI. Så er det jo omkring, hvad er det for noget, der bliver kontrolleret, og der vil jeg gerne have lov til at starte med ligesom at sige, det er jo, hvordan starter et byggeri? Jamen der er jo en bygherre, en rådgiver, en arkitekt, forskellige parter ind over, og når man skal bygge et givet hus, kigger man i vores bygningsreglement for at se, hvad skal der være opfyldt, eller hvordan skal det udføres. Og der er jo selvfølgelig så også dels bygningsreglementets kapitel 5, og dertil tilhørende vejledninger, kapitler og bilag, vel godt og vel 2000 sider, hvor man sådan detaljeret skriver om mange forskellige forhold. Og her er det selvfølgelig brandrådgiveren, der skal finde ud af, i forhold til hvad det er for et byggeri, der skal laves og benyttes til, som er krumtappen i, og den nye måde at gøre det på efter VR18, at det er rådgiveren, brandrådgiveren, der i hvert fald i første omgang skal lave en funktionsbeskrivelse og noget brandstrategi. Omkring brandventilationsanlæg, hvordan de skal udføres. Der er jo også nogle produktserien afhængig af produktets anvendelse i vores bilag og vores vejledninger, også krav til at rådgiveren eller det skal et anlæg, brandsikringsanlæg skal udføres efter en given projekteringsstandard. Og det er jo her, hvor lovgivningen nævner de her, som I kan se på siden, forskellige måder, eller hvordan skal anlægget udføres, projekteringsstandarder, hvor man så siger, at dels er der nogle krav i vores bygningsreglement bilag 12,
men også en projekteringsstandard, som man skal vælge at lave anlægget efter. Og der er jo forskellige internationale standarder, som gælder på det. Men der er jo også den danske med, retningslinje 27, som selvfølgelig omfatter brandventilation. Og sådan lidt populært sagt, det der står i hvert fald den bilag 12 og den danske lovgivning, det er også nogle kapitler bevares, men det skulle gerne være samlet således, at hvis man benytter 27'eren, så får man listet de krav op, som der skal til, eller opfyldes, for at man kan lave et brandsikringsanlæg. Og så er det jo omkring produktstandarder. Og det, der er vigtigt selvfølgelig at være opmærksom på, det er, at alle produkter, der skal betjene varme røggasser, skal være kontrolleret, testet og godkendt i henhold til de forskellige parter, som nu gælder for de enkelte produkter. Om det er røgbarrierer eller vinduesåbninger, mekaniske systemer osv. Også et vigtigt kapitel med hensyn til også strømforsyning. Hvordan skal det powers, hvordan skal det strømforsynes? Og så er der også nogle trykdifferenssystemer, som ikke er under den termiske del. Det man også skal være opmærksom på, det er selvfølgelig, at et brandventilationsanlæg, som vi i øvrigt også kommer tilbage til, er også et maskinanlæg, og der skal også nogle kabler imellem produkterne, hvor man skal være opmærksom på, at det skal være brandbestandige kabler. I hvert fald langt overvejende del. Og så endelig også, at når man skal aflevere det, så er det et maskinanlæg, som vi kommer tilbage til senere, hvor når det er noget med el, og det er noget, der kan bevæge sig, så er det både installationsbekendtgørelsen og maskinsikkerhed, vi skal have fat på. Så kommer der noget meget vigtigt, fordi når man skal ud og udføre en akkrediteret inspektion, så er det selvfølgelig altafgørende for at få noget brandteknisk dokumentation, herunder funktionsbeskrivelse og brandstrategi. Fordi det er her, rådgiveren definerer klart, hvilke krav det pågældende byggeri hvad der skal installeres for at opfylde, kan man sige, bygningsreglementet, vores lovgivning i det hele taget. Og også beskrivelse af nogle projekteringsdokumenter, brandplaner med videre, hvorledes man kan se, at hvordan skal produktet udføres det kunne for eksempel være placering af nogle aktiveringstryk eller andre ting. Så ligger der også noget anlægsdokumentation. Det vil sige, det kunne være nogle kabelplaner, nogle forskellige dokumentation for, hvordan anlægget er udført, fordi det kan jo både være synlige og usynlige installationer, altså skjulte installationer i bygningsdele. Plus at de produkter, anvendte produkter, som vi talte om før i forhold til 12101, altså produktstandarder, der skal man benytte, der hvor det kræver i hvert fald, de der CE-mærkede produkter, der skal også være anlægsdokumentation på de anvendte produkter. Også hvis der er de der, som Jesper vil komme meget mere ind på, de der DUP og DUC godkendelser, så det er det. Og så ligger der det sidste punkt er utrolig vigtigt faktisk, fordi det er ret sjældent, at man starter med en brandstrategi, som ikke bliver rettet undervejs. Så det er super vigtigt, at de afklaringer, der er undervejs i projekteringen, afsluttes i en adskilt brandstrategi, således vi ikke er afhængige af mails og andre skriftlige eller mundtlige aftaler. Det er ikke OK, det skal være opdateret i en adskilt brandstrategi. Hurtigt indspark. Jeg sidder bare med chatten ved siden af Benny og hører, at der er en del udfald på lyden desværre. Vi kan ikke rigtig gøre andet end at køre webinaret igennem. Vi har testet det forinden, og er i hvert fald maksimalt muligt i forhold til vores forbindelse hernede. Så vi prøver at drøne igennem det, og så må vi satse på, at det holder vand hele vejen igennem. Men giver endelig lyd, hvis der er helt store problemer, så kigger vi på det. Undskyld, Benny. Det er i orden. Når vi så er færdige med ligesom at kigge dokumentationen igennem, som er grundlaget for at tage ud på et anlæg, på en bygning og begynde at kontrollere, så er det selvfølgelig om det kunne fx være placering af åbninger, hvor der er nogle forskellige taghældninger, der er afgørende. Om det er op til 7 grader eller andet, det er så, hvor vi kigger i forhold til den konkrete bygning. Og det er selvfølgelig også, at når det er fraluftsvinduer, altså brandventilationsåbninger, så er det her, det skal være CE-mærket. Og det kan også være montageforhold,
fordi der er jo en prøvning af et produkt, og det kan godt være, at for at det yder det skal, så er der nogle montagekrav, der skal være opfyldt i forhold til montagen. Og det er selvfølgelig også vigtigt at få det kontrolleret. Så det er så gennemgang af det med de anvendte produkter, montage osv. Fordi for de enkelte produkter, der skal betjene varme røggasser, som jeg sagde tidligere, der ligger der en prøvningsstandard for det pågældende produkt, som opfatter selvfølgelig det. Og for eksempel rigtig meget termisk brandventilation, det er den, der hedder 12 DSEN 12101-2. Og produktet, i prøvningen indgår der forskellige krav, prøvninger til produktet. Og det, der er afgørende, når vi taler brandventilation, det er ofte, eller ikke ofte, der er jo lovgivning eller en brandstrategi, der har fundet ud af det, vi populært siger AA, altså det aerodynamiske areal, det effektive areal for komponenten, hvor meget luft kan der komme igennem komponenten, og det regnes så i kvadratmeter. Og det er det, som skal være mærket på produktet, som I ser med den blå pil, som så igen var afhængig af montagen, ofte, altså montagehøjde og typisk over tag. En anden ting kunne være, at ønsker man at benytte åbningerne til for eksempel komfortventilation, jamen så skal de have en ekstra påtegning. Den I ser på planchen på ledighedsklasse RE50, altså kun til brandventilation, og må ikke for eksempel benyttes til komfort, fordi det er den, I ser linjen nedenunder, så skal det være dual purpose eller en anden mærkning, hvor det tydeligt fremgår, at den må det. De andre produkter er så noget med, at selvfølgelig vinduet ligger er monteret i bygningen, og selvom det er snevejr, eller det er frostvejr, eller det blæser, så er der nogle krav, selvfølgelig nogle styrker, det skal kunne, således vi også får det åbent, uanset vejrliget. Og den der funktions under brand, det er noget med, altså, hvor det er testet ved 300 grader i 30 minutter eksempelvis, og ellers produktets sammensætning med materialvalg. Det er noget af det, og så nogle af de udfordringer, vi har derude en gang imellem, det er de fleste af billedet der med, det kunne være et gitter, hvor man i forbindelse med etablering af en tyverialarm, eller AIA-sikring i det hele taget, forsikringsselskabet kunne have nogle krav til etablering af sådan nogle forhindringer, kan vi kalde det, som vil reducere den effektive luftmængde op igennem vinduet, eller brandventilationsåbningen. Og det skal der selvfølgelig tages højde for, og vurderes af en brandrådgiver. Og det kunne være gitter, det kunne også være bjælker eller andet, som forhindrer det frie areal i åbningen. Og billedet til højre er, at der også ligger nogle krav til respektafstande imellem de enkelte åbninger. Fordi hvis de sidder tæt, så kan man sige, at prøvningen forudsætter, at der er en vis afstand imellem dem. I nogle tilfælde, og ellers i 27'eren står der også noget med, hvilke respektafstande, der skal overholdes der. Så er der noget andet ud fra virkeligheden. Det er jo, at på vores tage rundt omkring, der er der ofte meget andet end ovenlysvinduer til brandventilation. Der kan være mange andre tekniske installationer. Det kunne være ventilationssystemer, og solceller er også faktisk en udfordring. Fordi når man monterer de her, for det første skal åbningen kunne åbne i hele vandringen, typisk mindst 140 grader. Især den åbning, der støder på ventilationsrør, det er cirka 90 grader. Ofte skal den mindst over i 140 grader, før den opfylder kravene. Men selvfølgelig også adgangsforhold til, altså servicering af produkterne, hvor der skal være mulighed for også adgang til komponenten. Plus at solceller eller andet udstyr på taget måske kunne stjæle noget af vores respektafstand, altså højden, montagehøjden over taget. Så det vi har så også udgivet en vejledning omkring respektafstande, som selvfølgelig er en vejledning, og det skal så rådgiveren, der skal tage stilling til, hvorvidt den skal overholdes. Og så ganske kort omkring brandventilationsåbninger og elevatorskakte, det er så det, vi kalder type 6, altså hvor vi
hvis elevatorskakten passerer forskellige brandsektioner, så skal man jo, og problemet er jo dybest set, at elevatordøren ikke overholder krav til en branddør, så kommer modkravet og siger, at så skal man så etablere et brandventilation i skakten. Og det vil sige, termisk er det en åbning i toppen af skakten, afhængig af hvor mange døre der er ind til elevatorskakten for samme brandmæssige enhed. Er det så en AA, altså 0,45 eller 0,9 kvadratmeter. Igen godkendt produkt 12101-2. Så kommer røvluftning, type 7 kalder vi det, og det er jo for at udlufte røg fra lokaler og dermed hjælpe beredskabet eller sikre de primære indsatsveje. Men selvfølgelig også røgluftning. Og det er jo der, hvor man ofte ser det som opfyldt, når der anvendes manuelle oplukkelige døre eller vinduer eller lemme. Og bemærk, at det er ikke et ARU, det er et røgudluftning, så det er manuelt betjent. Der står så også, at det skal være funktionsdygtigt under og efter en brand. Men bemærk også, at det er ikke et krav om et godkendt åbning, komplet godkendt åbning. Men 27'eren siger så her, i hvert fald motoren til at åbne vinduet med, der skulle stå B300, skal være en prøvemotor under temperaturpåvirkning i 30 minutter. Altså B300, der står 30, B300 i 30 minutter. Fordi den fås som et godkendt produkt. Og så ellers installationer skal efterleve de samme krav som udgangspunkt som de øvrige ABV-anlæg. Og så er der forskellige måder, eller steder, hvor en røglufter typisk, eller dem der er mange af, det er i trapperum, hvor man sætter en åbning i tagkonstruktionen, og så skal den så være et geometrisk areal, et åbningsareal på 1 kvadratmeter. Og i øvrige bygningsafsnit, der regner man en procentdel af gulvsareal, der skal være muligt at åbne, altså 0,5%. Og så er der enkelte tilfælde, eller gennem trapperum, som er vist på tegningen, i det tilfælde, der er nogle særlige betingelser, der skal være opfyldt. Der kan man så også udlufte fra et givet rum igennem en trappe. Men der er nogle betingelser til den løsning. Så er der noget ude i virkeligheden, når vi har fået, for at få en effektiv ventilation, røgudluftning, altså brandventilation, så skal vi også have erstatningsluft ind, altså blå luft, som jeg plejer at kalde det, ind i bygningen, ind i området. Og for at sikre det, vi nu kan, at lave det vinduafhængigt, altså uanset vindretning på bygningen, vil vi gerne prøve at tilgodese, at der kan komme luft ind, fordi termisk brandventilation er brandens egen opdrift, termik, der skal drive for røgen ud. Så derfor er der nogle krav til placering af de her åbninger. Og det kan så være mange forskellige løsninger, som leverandørerne kan tilbyde der. Nogle af billederne viser nogle eksempler på at for eksempel påbygge de B300 motorer på almindelige vinduesåbninger, døre, porte, hvad det nu kunne være. Og en lille detalje i nederste billede til højre kan I se, der måske også er vinduer åbne længere op, og hvis det er et stort atrie, så kommer noget styringsteknisk, som vi ikke kommer ind på i dag, hvor vi skal huske at lukke de vinduer, før vi løber, eller i forbindelse med, at vi laver brandventilation. Også noget, man skal være opmærksom på, når man vælger typen af brandventilation, så er det, når man har åbninger i facaden, så er det også vigtigt, at de ikke er blokeret af oplag eller andet, der kan hindre luften frit i at strømme ind, altså erstatningsluften i at komme ind i bygningen. Så det er vigtigt at også tage hensyn til det under design af og valg af løsninger, når man laver brandventilation. Så er der strømforsyning til brandventilationssystemer, og der er de termiske løsninger, hvis man må bruge det udtryk, lidt nemmere, fordi det er en standard, så en almindelig strømforsyning, men med backup, det vil sige backuppen ligger i ABV-kontrolpanelerne, hvor der er indbygget batterier til fuld funktion. Så det er det.
Det, man skal være rigtig opmærksom på i forbindelse med strømforsyninger, det er jo i øvrigt, at hvis man benytter porte, der er 2 væsentlige ting. En port kan ikke fås med noget varmebestandigt motor eller drivudstyr systemer, og derfor, hvis man benytter det kunne være en port, det kunne også være skydedør, typisk i butikker, de skal selvfølgelig også være backup'et, men det, der er rigtig vigtigt at huske, det er, at de også skal være objektovervåges med en røgdetektor. Netop for at tilgodese, at vi får en hurtig reaktion og en hurtig åbning, før de eventuelt går defekt, fordi der er ikke noget, der er varmebestandigt der. Så nævnte vi kort kabelinstallationer, og der er jo altså krav til de fleste af kablerne, der ligger i det, vi kalder betjeningsområdet. Altså inde i det område, vi skal få den varme røggas væk fra. Det er jo klart, når vi stiller krav til produkterne, så er det også vigtigt at sige, at kæden er ikke stærkere end det svageste led, så de kabler, der kører ud til produkterne, der er nogle krav til dem, at de skal være prøvet efter nogle standarder, så selve kablet også kan modstå, og testen går op til 850 grader, som vi ser i eksemplet over til højre. Det er den ene del, at kablet skal kunne holde til det, og det, der så også er vigtigt, det er selvfølgelig, at kablerne er korrekt oplagt. Det vil sige, hvis det er lodrette føringer, det er metalstrips eller tilsvarende, som har samme styrke og brandmodstandsevne som selve kablet. Og billedet til venstre behøves vist ikke ret meget kommentarer. Det er nok et eksempel på, hvordan det ikke skal laves, ikke skal udføres. Og så til slut her, så som vi var lidt inde på, og Jesper også kommer ind på senere, det er, når man laver et af brandventilationsanlæg, så består det jo både af noget eludrustning og noget kabling og noget aktuator osv. Det vil sige, at der er bevægelige dele, og det er et maskinanlæg, og det skal selvfølgelig mærkes som et maskinanlæg. Og der er nogle forskellige ting, man skal ind og kigge på der, som Jesper kommer tilbage til. Det er fuldstændig rigtigt. Tak for det, Benny. Og beklager lidt knas på lydsiden. Vi håber, at det ser ud til, at det skulle køre OK nu, så vi kører videre. Men tak, Benny, for indblik i, kan man sige, i jeres perspektiv, eller inspektørens perspektiv og lovkravene i forhold til ABV. Og perfekt overgang fra CE-mærkningen af anlægget forud for den samlede mærkning. Jamen, der ligger der nogle dokumentationskrav til flere parter, som vi er nødt til at skal have styr på her i talesæt. Der er sådan set overordnet set 2 vigtige regelsæt, vi er nødt til at adressere. Den ene har jeg sat op herude til venstre, som er byggevareforordningen, og den anden til højre er det, som Benny var inde på, altså maskindirektivet. Den overordnede lovgivning starter sådan set med byggevareforordningen herude til venstre, det tidligere byggevaredirektiv. Men den seneste opdatering her fra januar måned 2025 med en løbende indfasning af en masse nye punkter. Byggevareforordningen betyder, at alle byggevarer solgt i EU skal CE-mærkes under samme regulativ, fælles tekniske krav, således at der er en gennemskuelighed og en gennemsigtighed. På den måde kan alle byggevarer handles på tværs af medlemslandene. Metoder og kriterier fastsættes for, hvordan produktet skal vurderes og ikke mindst deklareres. Også vigtigt at hive frem, som vi kommer ind på lige om lidt. Og i Danmark er det Sikkerhedsstyrelsen, som fører tilsyn ved hjælp af en markedsovervågning på tingene, således at man sikrer sig, at tingene udføres efter forordningen. Fra 2026 er det ret væsentligt at vide, at allerede fra januar måned bliver der rent faktisk sat skærpet krav op til sporbarheden i forhold til produkterne. Så det er ikke noget, der sådan bliver slækket på. Tværtimod så bliver der faktisk øget fokus på de her ting. Under byggevareforordningen, jamen der skal der altid udarbejdes en, som Benny var inde på, en DOP, altså en Declaration of Performance, eller mere mundret ydeevne-deklaration. Det er et dokument, og som vi kommer ind på lige om lidt, også en fysisk CE-mærkning, som viser vinduets ydeevne. Der er blandt egenskaberne, som sat op imod en harmoniseret standard. Er det et almindeligt vindue med en motor for komfort, jamen så er der ikke nogen EN-brandnorm, så er vi inde i 14351. Er det ABV, jamen så er det den efterhånden velkendte
EN12-1-2, vi kigger i, med de krav, der er i den norm i forhold til de informationer, der skal stå på labelen, som Benny nævnte, blandt andet aerodynamisk åbningsareal, snowload, windload og så videre. Ja, produkter skal synligt mærkes med CE-label, og det er også et krav i forhold til at få det endelig godkendt. Det andet ben, maskindirektivet, som Benny også var inde på, jamen det er jo det med, at vi er i gang med at bygge en maskine, som vi kommer ind på næste slide, hvordan man definerer en maskine. Men dele af maskinen er jo blandt andet jeres vindue, enten fra vinduesproducent eller fra facadeentreprenør, som bygger et vindue og monterer en motor, og så er man i gang med at bygge en delemaskine. Og den her delemaskine skal erklære overensstemmelse med diverse direktiver, EMC i forhold til ikke at forstyrre andet udstyr med elektromagnetisk støj, og ROS-direktivet i forhold til at begrænse farlige stoffer, at de er overholdt på det her produkt. Der skal inde i DOI'en også være henvisninger til de her relevante standarder, som vi også havde i DOP'en. Altså er det et ABV-opluk igen for at tage eksempel, jamen så er det EN12-1-2, vi henviser, eller I skal henvise til. Under maskindirektivet kan man ikke CE-mærke en delmaskine. Det kommer først i næste punkt på den her lille slide ude til højre, hvor vi har en DOC. Overenstemmelsserklæring, der er vi ude og kigge på det færdige anlæg, altså den færdige maskine, hvor at der igen skal udarbejdes et dokument, og som vi kommer ind på senere, en label, som skal sidde på maskinen derude, altså på anlægget, at nu overholde hele anlægget som helhed, diverse direktiver inden fra maskindirektivet. Igen på samme måde skal der være henvisninger til relevante standarder, og ja, som det står i bunden, så skal ikke bare men så skal der sidde en CE-mærke på anlægget. Kigger vi ind i en definition af en maskine ifølge maskindirektivet, jamen så er det, som vi har været inde på nogle gange, at man har nogle enkelte dele, for eksempel i vores verden, nogle vinduesopluk med en motor, der er nogle styrecentraler, nogle trykdetektorer og kabler osv., med hver sin DOP, det vil sige hver sin CE-mærke på produktniveau, som bliver samlet og forbundet elektrisk og funktionelt. Styrecentralen bliver programmeret osv., og så har man i maskindirektivets øje med bygget en maskine, som udfører en mekanisk bevægelse, enten eller i mange tilfælde begge dele, automatisk og manuelt. Og så er det, vi skal opfylde maskindirektivets krav til det. Så vil jeg godt lige indskyde her, at det jeg nævnte før med hensyn til forberedelse og også kontrol ude på adressen, det er selvfølgelig, at CE-mærkningen af de der enkelte produkter, for eksempel vinduesåbningen eller kædemotor, styrecentral, aktiveringstryk osv., det indgår selvfølgelig i en inspektion. Det, der ikke indgår i inspektionen, det er jo sådan den sidste del. Vi ser, om maskinen er CE-mærket, men om de underliggende dokumenter er udfyldt korrekt, når vi kommer over i selve maskindelen. Det vil en inspektion ikke være kontrollant for, eller indgår ikke i en inspektion af et ABV-anlæg. Kun de der delmærkninger af komponentdele. Ikke den samlede CE-mærkning. Vi ser, om mærket er der, men og er det med sporbar mærkning, så er det. Går man ud fra, at alting er i orden bagved. Yes. Correct. Og det er, som vi kommer ind på senere, fabrikanten af anlægget, altså vedkommende som CE-mærker det samlede anlæg, som egentlig har ansvaret for at indsamle de diverse oplysninger. Dykker vi ned i de enkelte dokumenter, som skal udarbejdes, minimumskrav til det, jamen det er ret basalt, de her punkter, der er listet op her. Der skal stå nogle generelle oplysninger i forhold til producentens navn, kontaktoplysninger osv., produktets entydige ID. Der er et AVCP-system, som kommer i spil, det vil sige, hvor strengt og hvordan skal produktet kontrolleres og dokumenteres, før det må CE-mærkes og markedsføres i EU. Et almindeligt vindue er typisk et system 3, hvor der er kan man sige, in-house kontrol og styr på det. Men er vi oppe i et ABV-anlæg, altså et produkt til et ABV-anlæg, jamen så er vi i system 1, hvor der er notified body, tredjepart indover og skal certificere oplukket.
Der skal stå en henvisning til, hvilken harmoniseret norm vi CE-mærker op imod. Igen, tilfælde med ABV, jamen så er det EN 12.101-2, der skal anføres derinde i. Og måske vigtigst af alt, de her deklarerede ydeevne, de her performance-dele, aerodynamisk åbensareal, snowload, B300 osv., skal stå både i dokumentet, DOP'en, men også på labelen, på oplukket. Afsluttende oplysninger, det er ganske formelt i forhold til, at man deklarerer, at man overholder alle normer og regler med signatur og dato for udstillelse af dokumentet. Det samme gør sig gældende på inkorporeringserklæringen af den her delmaskine, som bliver bygget ude. Generelle oplysninger er sådan set identisk med DOP'en. Henvisningerne er så over i maskindirektivet, lavspændingsdirektiver, EMC, ROS osv. Og igen skal vi henvise til, om det er et EN-opluk og nogle afsluttende oplysninger. Så lidt mere simpelt dokument, men stadigvæk vigtigt for at få overholdt maskindirektivet. Og når alle de her dokumenter er på plads, og det hele er klar til at blive samlet derude, jamen så skal der foregå som sagt en samlet overensemmelseserklæring af hele anlægget, hvor anlægsfabrikanten, som det hedder rent juridisk, altså vedkommende, som udfører den her CE-mærkning, indsamler flere ting, som vi ikke har været inde på endnu. Det kommer vi lige om lidt. El-dokumentationen, el-plantegningen, risikovurderingen, som skal udarbejdes af vinduesproducenten, brugermanual, drift, vedligehold og de her tekniske dokumenter. Tilsammen bliver samlet og kan man sige, kontrolleret og tjekket, og så bliver der faktisk rent fysisk placeret en label ude på anlægget derude, at nu har vi et CE-mærket anlæg i henhold til maskindirektivet. El-dokumentation, plantegning har vi ikke rigtig berørt, og det vil vi gøre, for det er faktisk ret vigtige punkter. Der er nogle minimumskrav til, i forhold til, kigger man ind i maskindirektivet, jamen så skal el-dokumentation, plantegning minimum indeholde et nøglediagram, som viser forbindelse af de enkelte komponenter. Komponenttypen skal defineres under en stykliste. Alle komponentnavne skal være entydige, og en vigtig ting, der skal være en samhørighed imellem diagram og plantegning. Hvis man for eksempel finder en fejl på det, der er fremhævet herovre på motoren på central VSC01, jamen så skal den ligeledes kunne identificeres på plantegningen til højre vist på sliden her. Der skal ligge en kabelliste med korrekt opmærkning, stykliste af alle komponenter, og der skal være foretaget en effektberegning på kabler i forhold til spændingsfald. Hvis alle dokumentationskrav skal samles i et tospors overblik, vil det se nogenlunde således ud, hvor vi har et CPR-spor, altså byggevareforordningsspor, hvor CPR'en er rammen, og de her harmoniserede standarder er kravene, og DOP'en, ydeevnedeklarationen, altså CE-mærket, er beviset for, at man overholder tingene. Kontrollen, ja, det afhænger af VCP-systemet. Er det et system 1, jamen så er der jo en kontrol af en tredjepart på brandventilationsdelen for eksempel. Til højre har vi maskindirektivssporet, hvor maskindirektivet er rammen for den del, og DOI'en er altså delmaskinen, der bliver produceret derude, som har en inkorporeringserklæring i det. Det samlede anlæg bliver så CE-mærket stadigvæk under maskindirektivet som en DOC, og det er fabrikanten, er det, som sagt, er det færdige anlæg, der indsamler alle dokumenter og er ansvarlig for, at alting bliver overholdt. Ja, og som det står i bunden, jamen, så ligger der markedsovervågning i forhold til at håndtere, at det her bliver overholdt, og som nævnt til at begynde med, er der fokus på det allerede fra næste år, at det bliver skærpet i forhold til den her sporbarhed på de her ting. Kunne man samle alle dokumentationskrav til anlæggene i et skema? Vi har i hvert fald gjort et forsøg. Det ser nogenlunde således ud, og der står mange ting, og I er velkommen til at kigge ind i det efterfølgende, men i bund og grund vil vi gerne fremhæve i hvert fald de 3 øverste til jer vinduesproducenter og ovenlysproducenter og facadeentreprenører, for det er de tre ting, der i hvert fald er vigtigst for jer, både om det er komfortventilation, røgudluftning eller ABV, så er der ligegyldigt bygget en delmaskine, det vil sige, der skal ligge en DOI, inkorporeringserklæring,
Der skal ligge en DOP, i og med, at vi bygger under byggevareforordningen. Og drift, vedligehold, installation, risikovurderinger og tekniske dokumentationer osv. skal kunne, kan man sige, fremsendes til anlægsfabrikanten. Den nederste linje, jamen det er sådan set til lige præcis den sidste nævnte part. Fabrikanten af det samlede anlæg, vedkommende som udarbejder den samlede CE-mærkning af anlægget, har ansvaret for overholdelse af alle direktiver og samler tingene sammen til bygherren. Vi oplever desværre for WindowMaster en tydelig tendens til, at de her områder falder mellem et par stole. I hvert fald mange af områderne. Det vi vil kalde for en decideret brancheudfordring. Vi har et par eksempler, vi kommer ind på lige om lidt, men man kan sige, at årsagen til, i hvert fald med vores øjne, er, at problemet opstår, er, at de her anlæg bliver udbudt typisk i 2 entrepriser, altså en levering af opluk for komfort og så videre, inklusive motor, typisk en tømmer- eller facadeentreprise, og en typisk elentreprise, hvor der ligger en fortrådning af de her komponenter, og så er det sådan set det. Vi ser sjældent, at man i hvert fald tydeliggør, at der er tale om et maskinanlæg, og dermed skal CE-mærkes i overensstemmelse med maskindirektivet, for eksempel ved ABB-anlæg. Og det betyder så, at vi ser desværre ret ofte, at der ikke rigtig er nogen, der har hverken prissat eller taget ansvar for lige præcis det her punkt. Og vi har som sagt et par eksempler fra den virkelige verden, for lige at male et billede af, hvad det er, vi desværre ofte ser. Et helt aktuelt projekt, en nybygget skole, hvor vi fremhæver her 2 parter. En facadeentreprenør, som skulle levere og montere facadepartier med opluk for erstatningsluft til ABB. Og entreprisen indeholdt så også levering som komponentleverance af styrecentraler og aktiveringstryk. Part 2 fremhævet her, elinstallatøren skulle, som jeg nævnte før, det der sker tit, udelukkende foretage den interne fortrådning. Vi blev hævet ind på sagen desværre ret sent til at udarbejde CE-mærkningen, altså DOC'en, tredjepartsgodkendelse og en generel gennemgang af anlægget derude, og fik allokeret en projektleder til opgaven. I henhold til DBI 027 skal der afholdes et opstartsmøde på ABV-anlæg. Det var desværre ikke blevet gjort på det her projekt. Det havde man simpelthen ikke været opmærksom på. Så summa summarum var der simpelthen konstateret en forkert kabling derude, som alt i alt grundet mere forbrug fra elinstallatører og andre parter. En estimeret merpris på ca. 60.000 kroner i bund og grund, og forsinkelse af projektet i øvrigt. Så det er brandærgerligt. Et projekt eksempel mere, som ikke gik helt så galt, men dog stadigvæk kostede nogle penge. Det var et røgudluftningsprojekt, også i det midtjyske. Jeg ved ikke, om der tegner sig et billede, Benny. Men det var i hvert fald en renovering af en uddannelsesinstitution, hvor vi igen havde 2 parter impliceret, facadeentreprenøren og hovedentreprenøren, som kontaktede os efterfølgende, hvor vi blev entreret til at udarbejde en DOC, altså det her CE-mærke på anlægsniveau, og fik kigget på tingene, og der fik vi faktisk booket et møde ind dernede med dem, inden at vi rigtig kom i gang, men problemet var bare, at elektrikeren havde trykket nogle forkerte kabler, fordi der ikke lå en ordentlig eldokumentation på projektet, og i det her tilfælde kostede det omkring en 35.000 ekstra i omkostninger. Så listen er desværre lang, og vi vil egentlig bare gerne appellere her til at huske at indtænke alle de her dokumentationskrav, fordi det også har betydning for projektet, for bygherren, for tiden og for ikke mindst økonomien i tingene. Tilbage på sporet på dagens præsentation til en konkret anlægstype i ABV-regi, ABV type 5. Og værsgo til dig, Ben. Ja, tak. Når man taler om varme luftsluser, som vi også kalder type 5, så har de jo selvfølgelig et formål, og det er jo, at i helt gamle dage var der jo nok åben i facaden, hvor når man forlod sin lejemål, sin lejlighed på en given etage ud i det fri, og så gå ind i sikkerhedstrappen for at komme ud i det fri, sikkert i det fri. Og det er jo det, man gerne vil integrere som en lukket bygningsdel, den der mellemrum imellem en lejlighed for eksempel og en sikkerhedstrappe. Og det er jo her, man så kan lave de her luftsluser, altså det sætter et element i facaden, som så åbner ved hjælp af et ABV-anlæg for at ventilere
røgen ud, en given brand på en given etage, skulle så ventileres ud igennem facaden, igennem luftslusen, således det ikke kommer ind på sikkerhedstrappen. Og det der så er af krav nu, det man skal være opmærksom på, det er selvfølgelig, at hvor stor skal den åbning være i facaden, og det er jo noget med 2 ting. Den skal være en vis procentdel af den dør fra lejligheden, eksempelvis der støder ud mod området, 85%, dog minimum 1,7 kvadratmeter. Og bemærk så nu, at det er jo et område eller et areal, der er målt 1,2 meter over gulv. Bemærk også, at der står aerodynamisk areal, det vil sige, at det er et godkendt produkt, der skal anvendes. Og her er jo et billede af, og det som rigtig mange måske studser over, eller siger, det var lige godt pokkers, at man skal altså 1,2 meter over gulv for at det området fra 1,2 meter over gulv og så til loft. Og der står også, at bredden af luftslusen så der i øvrigt skal udfylde faktisk hullet i væggen, altså fra under tag til siderne i væggene i luftslusen. Og så er der også et begreb, som vi ikke kommer så voldsomt ind på her, når man mærker produkter, om det er CV0, altså vindstille værdier, eller det er vindpåvirket. Her, når man taler om facadeprodukter, så er det CV0-værdier, altså i vindstille mål. Bemærker også til sidst, at luftslusen kun må laves som termisk løsning, det vil sige kun en åbning i facaden, toilet 101-2 godkendt, ikke noget mekanisk. Og bare lige et hurtigt billede af luftslusen. Det her, det er et udpluk fra vores bygningsreglement. Et eksempel man skal være opmærksom på, at luftslusens fysiske konstruktioner, som ligger udenfor, det må ligge i designfasen ved arkitekt, rådgiver osv., at dybden må højst være 2 gange bredden, og så er der nogle krav til selvlukkende døre osv. Så det er sådan grundfunktionen og kravene til en luftsluse. Så er der nogle gange, hvor vi så oplever, at man måske for sent i fasen har været bekendt med lige præcis, hvad der skal være til rådighed af areal. Og så har vi hjulpet vores kan man sige, samarbejdspartnere i mål i forbindelse med en tidligere CFD-simulering, vi fra Windomaster har fået udarbejdet i samarbejde med Aerotac tilbage i 2024. Vi har også udsendt et webinar omkring området, man kan finde på vores hjemmeside, som viser nogle interessante resultater ved at medregne, kan man sige, den fulde højde i slusen, ved at montere et åbent belysterværn og foretage en arealkorrektion i forhold til det. Det kræver selvfølgelig en dialog med brandrådgiveren og en fravigelse, som skal noteres i BSR'en. Men muligheden ligger der og allerede brugt med succes på flere projekter. Men en helt klart anbefaling, kan man tænke det ind fra start i sin design af facaden og lave nok areal i over de 1,2 meter, så er man længst med den, kan man sige, og mest gnidningsfrit forløb på den konto. Jeg fortsætter ind i selve gennemgangen af de kan man sige, løsninger til de varme luftsluser, og tiden går også, kan jeg se på klokken. Overordnet set, så ser vi jo 3 løsningsmuligheder. Vi har de top bundhængte, vi har nogle sidehængte, som er den mest brugte herhjemme på det danske marked, i hvert fald i forhold til, hvad man gerne vil have fra arkitektens side, og lamellopluk, som er i hvert fald den bedste rent arealmæssigt. Kigger vi jo på beregningen i bunden, jamen så har vi forsøgt at sætte nogle forsigtige effektivitetsværdier ind i bunden hernede, som Benny har nævnt, jamen så snakker vi aerodynamik, det vil sige, at vi skal korrigere med en CV-værdi, hvor effektiv er den her brandventilator. Og de top- og bundhængte, jamen de ligger på omkring 0,45. De svinger rigtig meget i forhold til profiltype og størrelse, så det er ikke et streg under 0,45, men det er nogenlunde der, vi ligger på den type. Og de sidehængte, jamen der er vi lidt højere på 0,5, og lamellen er den, kan man sige, den mest effektive på 0,59. Så det er det spænd, vi har at lege med sådan rent effektivitetsmæssigt. Og der har jeg regnet ud i bunden, kan man sige, hvad er så minimumskrav til lysareal over 1,2 meter. Jamen det svinger, som I kan se, fra lige knap 3 kvadratmeter ved lamel op til lige knap 4 kvadratmeter ved top bundhængt. Det er dog ikke en hele sandhed, for kigger vi ind i de respektive typer, jamen så går der går noget fuge fra, en bygningsfuge, der går noget profil fra imellem oplukkende, i det tilfælde her, hvor vi har et tofags tophængt.
jamen, så er der noget gods, der går fra. Så vores forsigtige bud på et kan man sige, arealtab er ved top-bundhængde cirka 11%. Det vil sige, at vi lander faktisk på godt og vel 4 kvadratmeter, der skal være til rådighed over de 1,2 meter. Og kigger vi på samme måde på de sidehængde, måske det unfair billede, har vi en trefas. Det er klart, jo flere fag, jo mere tab. Men her er vi på 14% tab, og stadigvæk omkring 4 kvadratmeter nettoareal, der skal være til rådighed. Og den sidste, mest effektive, lamellen, jamen der har vi ikke noget, kan man sige, profil imellem lamellerne. Så der er vi på godt og vel 3 kvadratmeters nettoareal, der skal være til rådighed over 1,2 meter. Og det er selvfølgelig helt uden at kigge ind i arkitektur og priser og så videre, men det her, det er sådan set de tre hvad skal man sige, i overskriftsform, de tre typer, der bliver anvendt derude. Så pointen er egentlig bare, at 1,7 kvadratmeter er jo dynamisk åbningsareal, kræver mellem 3 og 4 kvadratmeter nettoareal over 1,2 meter. Det kan man tage med hjem og kigge lidt på, og ikke mindst gerne kontakte Windomaster, så skal vi nok prøve at hjælpe jer igennem med den, kan man sige, mest optimale løsning til det aktuelle projekt. Det var rent faktisk en gennemgang af tingene for i dag, og ja, tiden den går, når vi har det sjovt, Benny. Ja. Vi har lavet en lille opsummering af dagens vigtigste punkter, og ja, du kan lægge ud, Benny, med de første, som måske er over i din retning. Ja, altså det er jo ABV. Det, der er vigtigt her, det er at sige, at vi skal have sikkerhed for, at vi skal have den CE-mærkning, både af de enkelte produkter, åbninger, som vi har været inde på her, men også af det samlede anlæg. Og det er jo en del af anlægget. Så, og dernæst, som vi også måske, hvis vi skal lave et link til min sådan hverdag og flere andre kolleger, så er det jo også, at en opdateret brandstrategi, altså en adspillet brandstrategi, hvor man de aftaler, de ting, der er lavet undervejs for at komme i mål, når man har et givet byggeri, det skal være med i afleveringen, at det er opdateret til det, vi kalder adspillet brandstrategier. Korrekt. Og jamen, som vi havde frem tidligere, jamen, så har vi en til især rådgiver generelt. Husk at indtænke eldokumentation og den her CE-mærkning i henhold til maskindirektivet, og synliggøre det i udbuddene. Det vil være en kæmpe kvalitets kan man sige, sikring af projekterne. Til jer facadeentreprenører, vinduesproducenter og ovenlysproducenter, husk, I bygger en delmaskine. Det er I alle sammen heldigvis ret meget klar over, men alle dokumentationskravene skal kunne fremlægges i henhold til både byggevareforordningen og maskindirektivet, altså den her DOP og DOI, ydeevnedeklarationen og DOI'en på som delmaskine. Og husk at være ops på de her ABCP-systemer i forhold til hvilket system, der skal deklareres op imod. Og til elektrikeren, jamen, der kan vi jo bare sige, at der er et øget krav til sporbarheden, så udfylde nu eller udarbejde en rigtig god kvalitetssikret projektspecifik eldokumentation og plantegning med komponentplaceringer med mere, så sparer man en masse bøvl senere hen i projekterne. Og til arkitekten, jamen igen, som vi nævnte på det sidste slide, ved varme luftsluser, husk at indtænke det her minimumsareal over de 1,2 meter, hvis man skal helt i mål, uden alt for mange fravigelser på den. Det var sådan set dagens, og jeg tror, vi har fået et lille spørgsmål i hvert fald. Benny, jeg ved ikke, om du vil prøve lige at tage den. Der kommer et spørgsmål her, hvor det bliver nævnt, at adspillet brandstrategi nok ikke altid findes, når man så ligesom, jeg tror, jeg skal læse spørgsmålet som, at den ikke er udarbejdet endnu. Og det er jo super vigtigt, at det er et krav, at den er blevet udarbejdet, fordi dybest set kan inspektionen ikke gennemføres, før der ligger en opdatering, en samling på de aftaler, der måtte være, som skal munde ud i en adspillet brandstrategi. Så den er en del af en færdigmelding, en del af en dokumentation. Og det er selvfølgelig en gang imellem, jeg er klar over, at det er tidspresset, men det fjerner ikke det faktum, at den skal opdateres til det udførte. Så jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Tak for det, Benny. Jeg sidder og kigger i vores chat, om der skulle være nogle spørgsmål, vi lige skulle nå på falderebet. Jeg ved ikke, om vi har en fra
fra Peter Krog hernede, som spørger, at når man anvender et elektrisk opløb med kæde til røgudluftning, hvordan sætter man så kravet til elementstørrelsen minimum en halv gange en halv meter bilag 12 op mod den begrænsede åbning, en kæde giver? Og jeg kunne forestille mig, at man tænker på, at det er jo det her krav i forhold til, at vi skal lægge os op af kravet til en redningsåbning, som jo læner sig op af det. Man kan sige, i hvert fald, hvis jeg hurtigt skal give en kommentar på den, så vil jeg jo sige, ofte ved røgudluftning, jamen, så er kravet jo ofte et geometrisk areal, der skal være til rådighed, hvis det er i hvert fald røgudluftning af bygningsafsnit. Og så er det jo sådan set bare at måle sin kan man sige, oplukkede trekantsareal og rektangulære felt, og så har du sådan set det samlede areal i forhold til det. Ja, fordi hvis jeg må indskyde, så som jeg sådan hører det her, så er det jo, at når man har et geometrisk areal på 1 kvadratmeter, så må der nødvendigvis være en form for åbningsmekanisme, som er med og fylder lidt i de 1 kvadratmeter, men det er jo så rammemål, man kan sige, det er det, der er afgørende her. Ja. Og så er der en mekanik, som bliver monteret. Ja, præcis. Og men det kan nemt være også, at spørgsmålet går på, måske fra Peters side omkring det her med den her redningsåbningstolkning. Det er lidt interessant, at man rent faktisk skriver i bilag 12, at man per etage skal opretholde kravet til redningsåbningsmål på den her halv gange 1 meter, samlet 1,5 meter osv. Ingen mål med at være under en halv meter osv. Og det er den, der menes. Og hvis det er det, jamen, så er det sådan set bare mål, kan man sige, på kædelængden i forhold til åbningshullet på en halv meter, om det er den, man tænker på. Ellers så må vi tage den efterfølgende. Altså, som jeg hører det, så en redningsåbning, der er jo visse krav til den fri areal. Præcis, ja. Og den skal jo være opfyldt, hvis den pågældende åbning også bliver benyttet som redningsåbning. Ja. Så er det redningsåbningskrav, der skal opfyldes. Ja. Og i det tilfælde, så kan der ikke sidde en kæde midt i det hele. Ikke hvis det, nej, lige præcis. Men røgluften, der skal så også siges, det sidder det sidder jo i tagkonstruktionen, og hvis det er rum, jeg tror nok over 6 meter, må det godt sidde umiddelbart under loftet. Ja. Der kan det jo ikke blive en redningsåbning. Nej, korrekt. Så er det med stige i hvert fald. Så er det i hvert fald en af de store stiger, ja. Så har vi spørgsmålet, vi lige kan nå på falderækken fra Michael Larsen. Skærpet krav i 2026, om det er produktpas, vi tænker på, eller det er andre skærpede krav. Jeg kan godt lige tage den, altså man siger, vi er jo ikke jurister og fuldstændig eksperter i selve byggevareforordningen. Vi kunne bare i hvert fald se, at på, kan man sige, overordnet niveau, jamen der er der lige præcis nogle ting, der kommer ind i forhold til den her skærpede krav til sporbarhed. Der er nogle digitaliseringer, og der er noget omkring noget bæredygtighed, som skal deklareres hen over tid. Det er en løbende indfasning af det nye byggevareforordning. I øvrigt bare lige som indspark, så kan vi sige, at maskindirektivet også bliver ændret til en byggevareforordning, en maskinforordning fra byggevaredirektiv. Så det er en vej, man går fra direktiver til forordninger. Og jeg må endnu sige, at jeg kender ikke indgående til de helt detaljerede krav i forordningen. Det er et større kompendie, som vi nok skal tage en anden dag, hvis vi skal ned i den. Man kan sige, at det vi fremhæver her, det er sådan de punkter, som vi i hvert fald ved, der er interessante og relevante for de samarbejdspartnere, vi har i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke, om der er andre interessante. Om der var svar nok i øvrigt, så må I endelig gerne skrive i chatten eller kontakte os efterfølgende, hvis vi skal uddybe tingene mere. Og jeg tror, Benny, du havde vel sådan set svaret på Asbilt spørgsmålet. Ja, jeg tror, der bliver henvist til, at den ofte mangler derude, og rådgiveren ikke har fået den udarbejdet. Ja. Eller der er nogle processer, og der er også et vist tidspres i afleveringerne, det er jeg fuldstændig med på. Men vi er nødt til at sige, at vi skal have noget opdatering, således den foreligger. Ja. Der er flere tidligere, der har noteret vores nye problemer. Det beklager vi rigtig, rigtig meget. Vi har i hvert fald gjort, hvad vi kan for at få det så godt som muligt. Jeg håber og tror på, at det nogenlunde bliver okay. Ellers må vi jo sætte os ned igen den gang og lave et nyt show for jer. Og ellers kontakte os efterfølgende endelig. Både Benny og jeg står selvfølgelig klar til at svare på eventuelle yderligere spørgsmål. Og hvis vi kunne få den her til at markere ret, så er der i hvert fald der nogle kontaktoplysninger på både Benny og jeg. Klokken er 14.00, lige til øl. Så
Tak til dig, Benny, og tak for din deltagelse, og tak til alle jer lyttere derude og ser. Vi håber, nogenlunde var okay, trods lydproblemer. Vi udsender som sagt et link herefter, og I kan også få præsentationen fremsendt, og så videre, så videre. Og kontakt os endelig, som sagt, hvis der er spørgsmål eller opfølgende ting, vi skal snakke om. Tak for i dag.